Helt normal aften hjemme hos Julie. Jeg skal lige. Ja. Så. Hej, det er for Selina. Nej, det tror jeg ikke på. Hej, jeg er Julie, og Det er Selina. Ja, jeg er Selina. Er vi ikke dygtige? jo, vi er super dygtige. Nemlig. Du filmer også, eller hvad? Ja. Jamen, dag. Kamera, som jeg egentlig ikke kan se særlig godt. Hej med dig. Ja, jo, jeg kan se dig. Og jeg kan se Ja, mig, men eller vi jeg ser ved ikke om også. jeg kan se mig, fordi nu kan jeg ikke. Kan man se mig? Ja, sådan en lille smule. Kan man se mig? Ja. Okay. Det er sådan perfekt midt i. Og nu filmer jeg trappen. Det går godt, det her. Den her kommer så meget ind på YouTube. Det er sådan en normal aften hjemme hos Julie. Ja. Minus det der, som man ikke kan se. Ja. Der skal vi først åbne mor på seng. Gå i seng, mor. Og sov. Det gør hun hurtigt. Så det Det gør jeg. grisekras. Porque no crisis. Porque no musica. Nej, kan du ikke se, hvor træt jeg ser ud? Altså. Au, jeg slog lige Uno hovedet ned i gulvet. tengo una guitarra. Porque no musica. Yay. Porque no crisis. Nej, kan du ikke se? Prøv lige at se. Jeg kan ikke engang hisse mig op over det. Altså, kan du se, hvor træt jeg ser ud? Ja, det her, det kan No vi tage comprendo. rigtig godt seriøst, kan vi ikke? No comprendo. Vi er rigtig gode til det her. Mi español no comprendo. Nej, prøv lige. No comprendo. Styr lige dit kropssprog. No. Nej, kan du ikke lige lægge en dæmper på dit kropssprog? Altså, Thomas. Au! Er hun ikke god til at spille Thomas? Er hun ikke bare dygtig til at have ondt i benen, fordi hun lige er blevet skudt? Thomas, styr lige dit kropssprog. De grin, tak. Synes I ikke bare, hun er dygtig? Hva? Jeg er verdens bedste skuespiller. Ja, og vi kan tage det rigtig seriøst. Jeg kan ikke til noget seriøst. Verdens bedste skuespiller. Spil død. Vi ved det ikke. Vi er dygtige. Jeg sidder og filmer mig selv. Jeg sidder også og filmer dig. Det er sådan, du er egoist, og jeg filmer. Jeg tror, vi siger farvel herfra, og så ser vi den. Nej. Jo, herfra. Jeg sætter pause. Min mister strøm hurtigt. Så jeg siger farvel, Julie. Farvel.